Her er der selvfølgelig en lille video i dag, der laver vi en lille tutorial på totrinsbekræftelse. Til jer, der ikke ved, totrinsbekræftelse er, det er en sikkerhed til en user-konto. Det er altså sådan, at mens du logger ind på en user-konto fra en lille computer, så får du besked på din telefon, hvor der også står en kode, du skal indtaste for at logge ind. Det vil sige, så bliver hacket, så skal hackeren have din telefon. Og jeg har lavet den her video på grund af dansk MT, som blev hacket. Jeg gider viste sig fuckers der, som påstår, at de har hacket dem. Nu vil jeg bare vise, hvordan jeg kan sikre, at jeg synes, du kan mod det her. Okay, det første jeg gør på Gmail, Google, for at sige, skal jeg have Gmail til at slutte til at sige, at du godt lide, at virker det. Godt nok, jeg går ind med Gmail, Google, ting, så I bare logger ind, trykker I navn, skal se på mobilet, så jeg åbner den her, den på kontoindstillinger. Yes. Så går I ind på sikkerhed, og så klikker I på redigere. Så jeg kan starte konfiguration. Okay, så kan I se, at der er telefonnummer, så I tester I bare et random telefonnummer. Det er så indtester I selv for jeres telefonnummer, I indtester bare lige random, så I kan se mit selvfølgelig. Så vi sender kode, og så får jeg en kode med sms, hvor der står en kode, I skal indteste her, og så er der totrinsbekræftelse på. Det var faktisk dem, så nemt er det. Vi ses en anden gang, og der hackerne ikke hacker. Hej hej.